Hej så folkens, og velkommen til. Vi er inde på hivemc.eu. Det er IP'en til serveren. Hivemc. hivemc.eu. Det står også over i højre side af skærmen. Der burde du kunne se IP'en. Jeg vil ind og prøve det her Gravity igen, fordi jeg synes faktisk, det var meget sjovt. Hvad er det? Restaurant Rush. De får altså altid mange nye sjove game modes på, synes jeg. Det er sgu meget sket. Gravity. Det skal vi ind og prøve igen. Der er mange, der sammenlignede det med de der dropper. Halløj. Og det vil jeg give fuldstændig ret i. Det er ligesom dropper mapsene, og dem har jeg også prøvet. Vent, hvor mange var der der? Hvor mange var der i den anden? Yes, let's go. I er klar, folkens? 5, 4. Here we go, here we go. Let's go. Hvor skal vi ud hen? Nej, og nu har jeg netproblemer. Nu er mit net begyndt at støje. Fedt. Bare med u foran. Jeg ved ikke, hvorfor min net gør det der, men det er sådan begyndt at gøre sådan... Det er det gjort igennem længere tid, egentlig. Åh, satan! Altså, jeg ved ikke... Det føles, som om det går ret godt. Okay. Den her sable tricky. Vi skal herover. Ja, tak. Der er allerede en, der er finished. Hvor er portalen? Fucking internet, der begyndte at drille der. Det var da irriterende. Ej! Kom igen. Let's go. There we go. Yeah. Run, bitch! Jeg finished. Jeg fik en anden plads, gutter! Ej, hvor er jeg god! Jeg troede faktisk slet ikke, jeg kunne gøre det. Jeg troede faktisk ikke, at det ville gå så godt. Det gik da mega godt den her gang, hvad fanden? Game over, thanks for playing! Og jamen, en anden plads i første hug, det er sgu da ikke helt tosset. Skal vi lige prøve igen? Nu ser vi, om vi kan gøre det bedre. Lige se, hvad har vi, hvor... Det ligner... Det der ikke ville være helt dumt at gå efter. Der er en, der skriver, this map is easy. Så regner jeg med, at han vinder nu. Extreme hedder han. Det var ikke vand. Gør vi lige sådan først skal prøve at orientere os om, hvor vandet er henne. Faktisk. Ah, fucking hell. Okay, det er ikke helt så nemt det her, som det var at sige. Fuck. Ved du, hvor fanden skal jeg hen? Okay. Der var vand der. Ja tak. Jeg skal bare lige her. Fuck, hvis jeg ikke lige havde ramt vandet, så går lige kommet det sekund der tættere på asteroids og rip. Åh, oh, holy shit. Nej, nej, hvad var det? Åh, oh, fucking hell. Nej, okay. Vi bugger lige. Nej, fucking glas. Tilbage. Imellem. Ja, tak. Vigtigt. Kom så. Brian, hop nu ordentligt. Hvad fanden? Oh my god, det var irriterende, det der. Wave.
Oh shit, det var close. Vi skal frem. Lidt tilbage her. Lidt frem. Nej! Jeg skulle være tilbage. Okay, så vi skal frem. Lidt tilbage. Lidt frem. Okay, det var for tidligt. Frem. Frem. Lidt tilbage. Lidt tilbage. Lidt frem. Lidt frem. Lidt tilbage. There we go. Så vi får en anden plads igen. Eller hvad? Ikke nu. Hvordan fanden i helvede? Ja. It's right here. Let's go. Oh fuck, okay. En tredje plads er også okay. Er det en tredje plads, vi får nu? Ja! Det var det sgu! Okay, så vi starter ud med en anden plads og får en tredje plads bagefter. Det er fandme ikke helt dumt, gutter. Det kan, det er, jeg er tilfreds. Jeg er tilfreds. Det skal fejres. Marf is the winner. Det skal også godt gå ud, Marf. Dygtig fyr, Imo. Det var alt for denne gang, folkens. Jeg håber, I kunne lide videoen. Hvis I kunne, så husk at stikke en like og smide en lille kommentar, så jeg ved, I vil have mere. Og hvis ikke, så lad være. Kan jeg have det godt derude. Tusind tak, fordi I så med. Rifle Dimmock signing off. Peace.